Her sidder jeg i vinduet. Jeg skuer gaden på den anden side af gaden, hvor jeg bor. Et andet liv mere horisontalt end vertikalt. Erindringer om de nemme tider, dengang alt var så simpelt. Dengang før jeg kendte psykiske lidelser. Dengang, da der kun fandtes min skole og fritid. Ja, jeg lyder som en gammel mand, som kan huske sin barndom fra en istid. Atter tænker jeg tilbage til de simple tider. Det var dengang før arbejde og uddannelser. Det minder mig gang på gang om min hverdagsstrider. Jeg troede, den kolde tid var borte, men nu fylder jeg mine bøger med blik. Jeg bliver overfaldet af en filosofisk hårde. Trods mit velvære ønsker jeg nu engang at komme væk. I vinduet, jeg sidder og tænker tankerne væk. Jeg går, men som et ur kommer jeg ingen vegne. Jeg vandrer i en tomgang, indtil jeg på den lokale med god samvittighed kan købe en omgang. Jeg planter mit fokus, plantet som dengang det var simple tider. Trods en forhåbning om en psykisk kurering har min hjerne ikke modtaget den rette sanitering.